My name is Stephanie. I'm 18 and over, and I'm 5'4". If you want somebody to comfort you, it's not gonna be me. Nina, Eric, I think you should leave. please. I'm done. Ved du, hvad der overvurderer? Vasketøj. Hvad det hedder. Jeg tænkte, skal vi knippe hendes kæld? Jeg tænker på, at du skal smutte, fordi vi får virkelig ballade, hvis de der vagter, der de opdager os. Prøv at jeg var simpelthen så nervøs for, at du skulle finde ud af alt det her, men du tager det så pænt. Du er så pissehammerende bange for at være alene. Hvad er det, hvad er for dig en fucking sutteklud, du kan trøste dig på, så får du bedre? Hallo, kig på mig!